Så lad os byde velkommen til Frederik, som vil snakke lidt om at bygge en Wayland Compositor. Altså, der er godt lys i. Værsgo. Det føles mærkeligt. Skal jeg så bare have den her rundt med, eller hvad? Jeg har lige gjort det her før. Der skal ikke plads i min lomme. Ja, så har jeg også lige fået det med. Ja, okay så. At lave en Wayland Compositor. Helt ærligt. Det er en god start, det her. Ja, jeg er 21,5 år gammel. Præcis, faktisk. Tak. Jeg har studeret software-engineering i et år. Jeg er IT-værksted i et software as a service firma. Og så har jeg brugt Linux i halvanden år. Ja. Før jeg begyndte at snakke om Wayland, så kunne jeg godt tænke mig at snakke lidt om X, som er mega gammel fra 1984, og sidst opdateret mere eller mindre i 1987. Så det vil være ret gammelt. Det er netværkt transparent, hvilket vil sige, at du kan have en helt anden server her, som har en X-klient, altså et program kørende, som viser et vindue på din egen computer et eller andet sted. En X-server, det er en display-server, hvilket vil sige, at den, den håndterer inputs og outputs, det vil sige inputs for din mus og din tastatur, og så viser den de her klienter på din skærm. Udover det, så er der desktop environment, der hører til, hvilket er sådan noget som GNOME. Et desktop environment indeholder ofte en window manager. For eksempel GNOME kommer sammen med modder, men man kan også godt have en window manager alene uden et desktop environment. Det kører jeg for eksempel. Jeg kører for eksempel Awesome VM. Og så har man som regel en compositor, hvilket håndterer sådan noget som transparency bag vinduer og andre særlige effekter. Og jeg er så i gang med at skifte til Wayland i stedet for, som er noget nyt, moderne noget, som har en meget simplere arkitektur, fordi her har du kun et program, som håndterer alle de ting, jeg lige har talt om. Det er alt sammen i den Wayland Composter her. Man kan ikke se det, eller man kan ikke læse det der diagram sådan rigtigt, men her står der, at indbygget i den Wayland Composter, der er selve display-serveren, altså selve Wayland-serveren, hvilket er det, som X11 traditionelt gør. Den er også bagvendt kompatibel med X11, så den er også en X11-server. Den renderer direkte til skærmen. I X11, der står de forskellige programmer for at sende nogle kommandoer til X11, men her, der gør programmet det, at de renderer direkte på GPU'en, og Wayland kopierer så det her data fra GPU'en over på skærmen, uden at skulle kopiere det på selve CPU'en. Og så håndterer den også inputs, outputs og sådan noget. Og så, det som jeg er særlig interesseret i, window management.
Wayland bruger en masse protokoller, fordi at Wayland er meget, meget fleksibelt. Ja. Den bruger protokollet til stort set hvad som helst. Altså, Wayland er bygget til, at du for eksempel kan putte det på en telefon, og det virker fint, men jeg er interesseret i en masse ting, som man ikke nødvendigvis finder på en telefon. For eksempel XDG, hvilket er normale vinduer, man har på sin computer. Det kunne være en file manager eller pop-up vinduer og sådan nogle ting. Så der er en layer-protokol, hvilket er sådan nogle bundpaneler, man har på skærmen, og nogle andre former for pop-ups, notifikationsvinduer for eksempel. Gamma-kontrol, altså redshift og sådan noget. ADP, hvis man skal optage sin skærm. Det kan også godt være, hvis der er, man skal tage et screenshot. Det er en anden protokol. Og idle management, hvis der er, man vil forhindre sin skærm i at gå sort, hvis man ikke bruger den. Så du kan bruge det til både en desktop, hvis du programmerer en Wayland Composer, sådan du kan programmere det til en mobil. Her ser vi Libron 5, som hverken Android eller iPhone. Og så har jeg også set nogen rent faktisk bygge det her ind i en browser, sådan at du kan se de her klienter rendere direkte til browseren, i stedet for at du har en normal skærm, du ser det på. Og alle de her protokoller, de gør tingene lidt svært, når man forsøger at lave en Wayland Composer. Det her, det er min nuværende setup. Det er som sagt awesome. Det er en hybrid window manager, hvilket vil sige, at man har både tiling windows, og så kan man vælge at have nogle vinduer til at stå og flyde rundt, hvilket man normalt har. Der er mange window managers, der kun kan det ene, men den her kan begge dele. Det er ekstremt konfigurerbart, det her awesome VM, men jeg har alligevel nogle problemer med det. For det første så, at programmeres det i Lua. Altså man konfigurerer det ved at skrive en masse Lua-kode, og jeg har cirka 800 linjer kode. Meget af det kommer ud af boksen, og det er rimelig træls kode at arbejde med. Det her det er for eksempel en række keybinds til at styre de her vinduer med. Og sådan ser det meste af den fil altså ud. Det synes jeg er rimelig træls. Så det er ret træls at arbejde med. Og så er det her Lua-kode, det er sandboxed, på trods af, at man rent faktisk har adgang til at eksekvere shell-kommandoer, hvilket jeg synes er sådan lidt tosset, især når det er, at de specifikt er gået ud af deres fejl til at fjerne de her ting til for eksempel at læse filsystemet, fordi de rent faktisk er indbygget i Lua. Og så er der ringnotifikationssystem, som gør, at jeg ikke rigtig kan styre, hvordan det er, at notifikationen skal se ud, i hvert fald ikke på en pæn måde. Og så er der også nogle ting, der bare er irriterende sådan generelt. For eksempel, hvordan det var, at skulle omprogrammere den måde, man har workspace på, fordi det ikke var den måde, jeg synes, det skulle være på. Der er også et Wayland alternativ til X, der hedder Awesome, som ikke er stabil endnu. Men som sagt, der er de her andre problemer, som jeg tænker, jeg kan løse. Jeg har tænkt mig at bruge et andet konfigurationssprog, der hedder Kotlin, hvilket er et sprog, der egner sig rigtig godt til sådan nogle komplekse konfigureringer. Det er et sprog, man kan kompilere til native kode. Jeg har tænkt mig at programmere det på en sådan måde, at jeg kan have et shared object library, så jeg ikke bare kan load og unload efterhånden, som jeg har brug for det. Jeg har tænkt mig at basere det i et library, der hedder Wayland Roots, som gør alting meget nemmere. Og indtil videre, så har jeg bestemt mig at bruge navnet Kaiju, fordi jeg ikke kan finde på et bedre navn. Det betyder noget retning af mærkeligt based på japansk. Og det er mærkeligt based. Men i hvert fald, jeg har tænkt mig at bruge det her library, der hedder Wayland Roots, der abstraherer fra de forskellige inputs og outputs. Jeg kan for eksempel køre det her uden at, køre Wayland overhovedet. Man kan køre det her under en X11 server, man kan køre det her under en anden Wayland server. Man skal til gengæld implementere alle de her protokoller manuelt, mere eller mindre. Wayland Roots bestemmer for eksempel ikke, om man skal have 100 mouse pointers på skærmen,
Oh, shit. Ja, det er sådan set 50.000 lille kode, man ikke normalt skulle skrive. Eller hvad man ellers ville skrive. Så har jeg tænkt mig at bruge Kotlin, som er strongly typed. Det lader mig at skrive sådan et domain-specific language. Jeg kan for eksempel vælge, at sådan her skal man definere en eventliste, og sådan her kan man definere et wallpaper. Det kan man ikke rigtig så godt lave i Lua. Jeg har ikke tid til at gå over det her. Nuværende status er, at jeg kun knap nok lige kød i gang. Det er sådan noget med, at jeg kan have en mouse pointer til at gå rundt på skærmen. Og så alligevel ikke, fordi det renderer ikke ordentligt. det er sådan noget med, at det renderer her ved hjørnet, fordi jeg har kodet, det skal være deroppe. Så ja, det er hvad jeg arbejder på her for nylig. Men det er den eneste gode skabelon, jeg nogensinde har set til en præsentation fra LibreOffice. Altså, den synes jeg faktisk er pæn. Altså, når man tager den næste, og så den næste, ikke? Altså, det er fedt. Jeg har aldrig set en, jeg gad at bruge for. Så jeg var temmelig glad for det. Nå. Så jeg skal bare fortælle det. Det er også, hvis man bare husker det her med Libre Graphics, det er en god hjemmeside, som fortæller om alle de forskellige programmer og hvad de kan. Jeg skal lige snakke lidt om de programmer, som kan gøre noget grafisk, men et helt andet felt, som er ret populært, det er alt det, du kan gøre med din, raw-filer fra kamera og alt det der. Det er også et helt felt, hvor open source ser ud til at have det rigtig godt, og det går fint. Men min holdning til, hvorfor lige præcis graphics inden for open source er godt, er efter Office-pakken og browseren, så er det her den næste kontaktflade, de fleste har med open source software. Så de fire, måske fem, jeg vil gerne vil snakke om, er dem der. Hvem har prøvet GIMP? Yes, Inkscape. Ja, Blender. LibreCAD, FreeCAD, ja, yeah, okay. Det er sådan den rigtige rækkefølge, tror jeg også. GIMP, som I så alle sammen kender, det er jo raster billedbehandling. Det var et rigtigt tema der. Så lige for dem, der ikke har brugt det så meget, det har vi en åben der. Og som et eksempel på noget, man kunne forestille sig at gøre, hvis vi gerne vil lave gutten der om til en logo, for eksempel, så kan vi skifte til, hvor der er mode, indexed, så kan vi sige, vi vil gerne bruge, nå, det har jeg allerede gjort, færre farver, måske de der farver der, så bliver den lidt mere simpel, så kan det være, at vi gerne vil gøre den lidt mere grå. Så kan vi forenkle den også der. Det måske ser godt ud der. Så ligner det noget. Så kan man hurtigt fra et helt almindeligt billede få noget, der ser sådan lidt mere grafisk lækkert ud. Det er den der lille farve, det måske ikke lige det bedste. Så det var GIMP. Sådan der. Nå. Inkscape, det er jo vektorbaseret,
Så i stedet for en hel masse prikker, som ikke nødvendigvis forholder sig til hinanden overhovedet, så er vi over i nogle geometrisk beskrevet former med egenskab ind i. Hvad har I brugt den til? Nogen har brugt den. Hvad har I brugt den til? Ja. Ja, sådan noget. Ja. Hvad? Ja. Ja. Så alle de der ting, som... Når så den stadigvæk ser pæn ud, når du... Ja. Ja, okay. Men så det hele handler om streger. Det var et sjovt billede, jeg fandt, mens jeg prøvede stadigvæk at holde mig til rumvandringens tema. Det var en APS-fil. Den har ret... Den understøtter andre filformater rigtig fint. Og som man kan se, når jeg gør det der, det er noget helt andet end en GIMP. Et fantastisk program. Min 13-årige er hurtigt blevet bedre til den end mig. Og bruger den til laserskærer. Så han kan meget hurtigt rydde op i en tegning og bruge det til noget. At laserskærer projekter. Jeg tracede den der fra et billede, jeg fandt på nettet, et viskestykke med New Zealand logoer på, og så gjorde jeg, eller ikoner, og så tog jeg den der, trak dem ind, lagde dem sammen, gjorde det om til en streg, og så har jeg skåret det der ud i hvid plastik og sendt det til min mor i gave. Så står den bare op i vinduet, ikke? Sådan nogle ting. Skåret ud i hvid plastik på, vi har en Fab Lab i Skanderborg. Det skal vi have alle steder. Det var Inkscape. Blender er straks... ja. Blender er straks mere kompliceret. Jeg har altså ikke brugt det ret meget. Men det jeg nåede var at finde noget, så vi kan gøre det der og sige, fuck, det er fedt det der. Det synes jeg er bare rigtig fint. At nogen har... Altså, den var oprindeligt kommerciel, hvis jeg husker rigtigt. Men det er udviklet af en forening, institut-ting i Holland, ikke? Med blandt andet noget statspenge. Så den er rigtig fin. Men den er ikke så vel egnet til meget specifik geometri, som i arkitektur, for eksempel. Så til det har vi nogle andre værktøjer. Det her, kan man se det? Hvad siger du? Ja. Den er hovedsageligt brugt denne mening. Eller. The video, ja. Ja, ja. Bum, bum. Det er, har nogen af jer set de film, som er blevet lavet fra Blender Foundation? Altså, så vidt jeg har kunne se fra nogle af de bedre animationer, jeg har fundet. Den er sagtens på samme niveau som de kommercielle. I hvert fald, hvis ikke man prøver at lave fotorealistisk, og det gør man sådan set ikke så meget mere. Det kan man næsten ikke se på skærmen, men du kan godt se, der er nogle streger der, ikke? Så den her LibreCAD, den jeg ved ikke, om I kender det gamle QCAD, hed det dengang, som Fantasy and Community Edition. Jeg vil nødigt bruge det her program. Jeg synes, det er rigtig svært, men den virker bare på en helt anden måde, end jeg venter. Men hvis man skal lave CAD, 2D CAD med open source, så er det sådan set kun den her. FreeCAD kan alt muligt, men den er ikke rigtig lavet til at lave 2D CAD. Men den virker, og jeg går stærkt ud fra, at hvis jeg var mere tålmodig og gad, så ville jeg kunne lære at bruge det. Jeg bare venter AutoCAD, og det fungerer på en helt anden måde. Yep, det passer fint.
Og så har vi FreeCAD, og det er den, jeg beskæftiger mig med lidt for tiden, fordi den synes jeg er ret sej. Så den er baseret på OpenCascade og et andet system, jeg ikke lige kan huske. Så det er en eller to mennesker, som arbejder rigtig meget for at gøre det velegnet til byggeri. Den her model er en lidt gammel en. Den er ikke det bedste eksempel. Men jeg har brugt den så... Det er så en, jeg har leget med. Så lige slukke nogle andre ting. Jeg har en plan der, jeg kan ikke lige ved, hvor jeg er. Men det var en lille logo, en forening, jeg har arbejdet med, som var et kedeligt 7-tal, som en grafiker havde prøvet at få til at se lækkert ud, og prøvet at få til at ligne noget 3D. Men den er faktisk ikke fra noget 3D, så det har været lidt svært at få det til at være i 3D. Den har jeg printet for at se, hvordan det ser ud, og det virker okay. Men ja, jeg synes, det er rigtig spændende at se, hvordan man kan styre de der forskellige former. Lige nu kan jeg ikke få... Ja. Men I kan se, der er en volumen, som går fra den der til den der og skærer på den her sjove måde. Så noget af det, jeg synes er interessant for tiden, er at forstå den matematik, der ligger bag, og hvorfor den starter hurtigt, og så sker det ikke så meget mere, og sådan ting. Det var bare det. Jeg har ikke mere end det. Tak til Duncan.